Værsgo. Hej, i dag vil jeg fortælle jer om min mormor. I dag, for et år siden, døde et af de eneste mennesker, jeg har kysset hver gang jeg mødte hende. Det var min dejlige, stærke mormor, der var så sej, at hun var ude i marken og hjælpe med høsten få timer efter en af hendes 3 fødsler. Og hun var sammen med min morfar fra hendes ungdom og til hans død, og kom sig nok aldrig helt over tabet af min morfar til kræften. Og ja, hun klatrede i træer med os, da hun var 65 år, og var fysisk stærk efter et helt liv med landbrug, på trods af, at hun ikke var så stor en statur. Hende og morfar var der for hele familien, og de var samlingspunktet for mange sommeraftener på deres gård og deres strandstykke. Og jeg tror ikke, at man som barn kan bede om mere end et sæt bedsteforældre med jordbærmark, blommer og kirsebær, mirabella og alskens blommer og et ærtebælgehegn. Og ja, selvfølgelig verdens bedste aspargeskartofler, der smeltede på tågen, med lange sommernætter med bål og friskplukket jordbær til morgenmad. Og ja, mormor var omdrejningspunktet, og jeg er ret sikker på, at jeg får svært ved at finde en, der elsker mig lige så meget, som mormor elskede min morfar. Og hun kunne aldrig elske andet end ham igen. Og jeg ved, du ved, jeg elskede dig lige så meget. Og jeg glemmer aldrig den nat, hvor vi sad og prøvede at snakke om morfar. Hvor vi bare endte med at sidde og tude og holde om hinanden. Men ja, det usagte kan nogle gange være lige så helende. Og du er min sidste bedsteforælder, og er ked af, at mine børn aldrig nåede at opleve, hvor dejligt et menneske du er. Du lever jo stadigvæk for mig, og vil altid gøre det. Sov godt, mormor Grete. Du fortjener din ro.